Skuespillere på vej op ad den røde løber ved gallapremiere i Randers på filmen Hvidstengruppen. En film, der sætter både sit aftryk hos publikum og skuespillere. Man bliver berørt af det som skuespiller, fordi at det hele det er så ægte, som det er. Og i perioden efterfølgende havde jeg også svært ved at ryste Niels Fiel af mig. Fordi at jeg havde gjort så meget forberedelse til det. Jeg havde mange ting at lave efterfølgende. Hvidstengruppen, andre filmprojekter og så videre, så jeg havde også andre tanker. Men når jeg hele tiden kom hjem efter en anden optagelse fra enten juleklænder eller noget kortfilm eller reklame, så var det stadig Niels Fiel, der sad tilbage i mig. Og selv hos de mere garvede skuespillere sætter optagelserne sit præg. Der er oplevelser, for eksempel sådan noget som henrettelserne til sidst, altså hvor vi de første optagelser, der optog vi uden at have power i krudtet der i geværerne. Men så på et tidspunkt så satte de så rigtig løst krudt i geværerne, så stod der altså 10 mand og fyrede de her kanoner eller de der rifler af. Det gik altså sådan, så vi alle sammen simpelthen blev forfærdet over den der kraft, det var, og mærke det skud. Og der kommer virkeligheden jo igen meget, meget tæt på, så ikke? Fordi sådan må det have været, altså den der frygt for, at nu er der nogen, der tager ens liv. Guderen stod i køkkenet, det hamrede på den lave dør. Heil Hitler, hente hof, og Guderen viskede, Gud, nej, nu er det lige før. For 18 år siden havde sangeren Lars Lilholt også fået et øje for den barske historie om henrettelserne på Hvidstengruppen. Det skrev han en sang om, som han optrådte med til gallapremieren på filmen. For der var en hæslig lyd af en sten, der lå over Hvidstengruppen. Lars Lilholt, nu har du jo også lige set Hvidstengruppen. Hvad er din første umiddelbare reaktion? Min første umiddelbare tanke, det er, at jeg er glad for den måde, de har lavet den på. Så det er ikke blevet en actionfilm, men det blev sådan en dramatisk, nærmest Strindberg-agtig film til sidst. Jeg synes, den var meget voldsom til sidst. I alt sin langsomme fremadskriden, der fik jeg sgu helt, hvor jeg kneb en tårer, da han omfavner den tyske unge soldat. Så førte satte 14 ind til Aarhus og så til Horsebrød. Og Niels Fiel sagde til sin far, jeg tror det bliver vores død. Hvidstengruppen sad som gidsler i en gammel rød barak. For nazisterne skulle have nogen at skyde for at holde folk i skak. Hvad betyder det nu, tror du, for historien, at den er kommet på film? Ja, men nu er det jo blevet en god film, og det betyder, at der er en del af Danmarks historie, som bliver lidt nærværende igen. Og vi lever lidt i en historieløs tid, så jeg synes jo, det er fremragende, der bliver lavet den slags film. Dammerhus i København, der blev krigsretten sat, og 8 af dem dømtes til at dø den næste nat. Men man hørte ikke en gråd, da de tog med en iskold ro. Den fra Hvidstengruppen